Hey Homie, es ist Pompeii, sei du zum Abend Kontrolle. Ja, mir das ist faktisch der Kontrolle, aber hey, sei, die war mir nicht weniger, oder? Naja, okay, fern, aber es ist. Whatever. Oh, hey Hamon. Oh, ja, wer? Mirabel. Neuwel. Jeg er faktisk enig i, hvad Donald Trump og Pia Kærsgaard har af mening og holdning og perspektiver. Okay. Prøv at høre mig nu. Fordi at den måde, som vi lever i et samfund på lige nu, der er, at vi hele tiden skal ændre vores regering og samfund og system på, at det kan hjælpe de udlændinge hele tiden. Og det synes jeg faktisk er lidt trist. Og det er derfor, at vi også skal prøve at hjælpe os selv hele tiden, i stedet for, at vi skal hjælpe udlændinge hele tiden. Og hertil, der er det, at vi får hele tiden flere og flere udlændinge ind. Og derfor så synes jeg også, at vi burde sørge for, at vi også hjælper os selv noget mere. Og det er det, jeg synes, Pia Kærsgaard og Donald Trump gør godt i at fremhæve. Fordi at de hele tiden sørger for at sige, at vi skal passe på med at få for alt for mange udlændinge ind. Og det er derfor, jeg er enig med Pia Kærsgaard og Donald Trump har at sige. Lad mig sige det på den måde. Jeg er ikke enig med dine holdninger, meninger og perspektiver. Jeg synes faktisk heller, at vi skal have flere folk ind i landet, sådan at samfundet kan gro noget mere, og vi kan få flere holdninger, meninger og perspektiver tilkendegivet, sådan at vores samfund kan gro noget mere. Jeg synes faktisk, at et fedt samfund og et perfekt samfund, det er, hvor alles holdninger, meninger og perspektiver de bliver tilkendegivet og hørt, sådan at vi alle sammen kan gro som mennesker, fordi så ved vi netop, hvad er det, der sker for de folk, som ser det fra en anden perspektiv af. Og det synes jeg faktisk heller, at vi burde se noget mere til. Og jeg er derfor glad for, at du har de holdninger, meninger og perspektiver.